Mine damer og herrer, vi skal have fat i Finn Lund, som kommer fra Hjørring. Finn her har sunget dansk top og pop i 9 år, og som han selv siger, så elsker han det. Han har udgivet 5 komplette CD'er med 12 sange på hver, og der er også blevet til lidt julemusik, men det tror jeg nu ikke, vi skal høre her i dag. De fleste melodier har ligget på nummer 1 på hitlisten rundt omkring i Danmark. Mine damer og herrer, tag godt imod Finn Lund. Tusind tak. Så går turen en tur til Rødbyhavn, hvor vi skal hilse på Kims musik. Kim her har kørt hele landet rundt. Han har kørt det tyndt simpelthen som festmusiker i mere end 35 år. Det hele startede, da Kim som lille knægt på 8 år var ude at spille på sin harmonika sammen med sin morbror. Kim spiller stadigvæk, og han tager alle former for fester, familiefester, byfester, markeder, ja, eller hvor der ellers er brug for ham, som jeg selv siger. Mine damer og herrer, lad os byde velkommen til Kims musik. Sin friske røde mor i jer.
pigen, der møde skal sin ven. Viden om, hvor hun skal hen. I landsbyen skal hen, der mødes han og hun. Hun byder sin hjertes kæld, sin friske røde mund. I aftenen stille fred, men arm i arm dem ser. Ungdom og kærlighed i landsbyens gade kend. Ungdom og kærlighed i landsbyens gade kend. Men arm i arm den siger. Ungdom og kærlighed ved landsbyens gade kend. Ungdom og kærlighed ved landsbyens gade Nu skal vi hilse på Anne-Marie Lindegaard. Anne-Marie blev i april måned nomineret som årets kvindelige danstopsolist og familiejournalens læserpris ved danstopprisen 2018, som blev afholdt i Boksen i Herning. Anne-Marie, hun tager ud og optræder til bryllupper, privatfester, slagerfester på Torsvang på Møn, og så har hun også nogle open-air arrangementer i løbet af sommeren. Anne-Marie har også været med i programmet, der hedder Tip It Hit, som er på DK4. Men i aften, der er vi heldige, hun er med her på Danstopscenen. Mine damer og herrer, lad os sige velkommen til Anne-Marie Lindegaard. Ned.
tak skal I have. Vi ses. Nu skal vi hilse på Brian Nygaard, som efterhånden er en erfaren herre inden for musikken. Brian han har udgivet 2 albums, 2 singler og en jule-CD. Og de fleste af hans numre de har haft flotte placeringer rundt omkring på de forskellige danstoplister i Danmark. Jeg kan også lige løfte sløret for, at Brian han arbejder lidt på at udgive endnu et album, som han efter planerne skulle udkomme i oktober måned. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Brian Nygaard. Tak skal du have. Der er plads på dansegulvet, kan jeg se, så kom bare ind. Jeg skal nok nå at indhente jer. Sin vej. Jeg vidste ikke, om det var værd at stræbe, men alt blev ændret, da jeg mødte dig. Du er det bedste, som er hjemme her i livet. Du er min elskede, min kæreste, min allerbedste ven. Du er det bedste, som er hjemme her i livet. I dine arme har jeg fundet mig hjem. Jeg savner aldrig det, man kalder frihed. For frihed kan jeg opleve med dig. Nu nyder jeg et liv med meget nærhed. Din kærlighed er mere end nok for mig. Du er det bedste, som er hjemme her i livet. Du er min elskede, min kæreste, min allerbedste ven. Du er det bedste, som er hjemme her i livet. I dine arme har jeg fundet mig hjem. Er det bedste. Nu skal vi hilse på Lis Jørgensen. Lis kommer fra Slangerup, og da Lis var 12 år, der optog hun for første gang på en scene. Så gik der en masse år, hvor Lis lavede alle mulige andre ting, men dengang hun blev pensionist, der fik hun lyst til at stå på en scene igen og synge lidt for sit publikum. Lis, hun elsker at synge, og som Lis siger, den største glæde er jo at glæde andre. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Lis Jørgensen. Jeg drømte af
traf jeg dig, og jeg glemmer aldrig de ord, du har sagt. Tro, håb og kærlighed med mig og mere. Nej, tro, håb og kærlighed er størst, hvad end der sker. Den, der har penge, kan købe. Den, der fattig, kan gå. Til jeg fik lært at forstå. Tro, håb og kærlighed med mig og mere. Nej, tro, håb og kærlighed er størst, hvad end der sker. Nu skal vi have fat i Terkel. Og som Terkel sagde til mig ude bagved, da vi stod og snakkede før, sagde ja, og jeg er stadig i knibe. Det tror jeg nu ikke, han er. Det var bare noget, han sagde, tror jeg. Allerede som helt lille, der startede Terkels musikliv, da jeg startede i Frelsens Hærs musikkorps, der hed Gartnergades Korps. Senere så kom Terkel med i Tivoli Garden, og i de glade 60'ere spillede han både keyboard og guitar. Terkel, han tager stadig udunderholder, for eksempel til plejecentre, ældrecentre, ældre sager og alle mulige andre steder, hvor der er en god fest. Mine damer og herrer, skal vi ikke bare give en stor hånd til Terkel? Vores bog, den dybe poesi. Første linje i vores liv, det bliver ren magi. Vi skåler for livet, på alt som vi bliver givet. Alt som der hænder, til livet det ender. Jeg bliver glad hver gang jeg ser at du ler. Glæden bobler indeni, når jeg ser hver det smil du sender til mig, hver det kærligt ord fra dig. Det jeg ser i dine øjne giver mig glæde gang på gang. Vores bog bliver til en dejlig sang. Vi skal have et dejligt liv i fredelig harmoni. Sådan lyder linje to, den kan vi begge lide. Den handler om hygge og om vores lykke. To hjerter, der banker, banker for hverandre. Jeg bliver glad hver gang jeg ser, at du ler. Glæden bobler indeni, når jeg ser hver det smil du sender til mig, hver det kærligt ord fra dig. Det jeg ser i dine øjne giver mig glæde gang på gang. Vores bog bliver til en dejlig sang. Jeg bliver glad hver gang jeg ser at du ler.
Hvad er det smil, du sender til mig? Hvad er det kærligt ord fra dig? Det jeg ser i dine øjne giver mig glæde gang på gang. Vores bog bliver til en dejlig sang. Vores bog bliver til en dejlig sang. Tak skal I have. Nu skal vi hilse på Lene Holme. Lenes interesse for musik, det startede allerede, da hun var 8 år gammel, og hun fik sit første orgel og startede til undervisning. Lenes bedstefar spillede harmonika, og hun husker tydeligt, hvordan hun sad på skødet af bedstefar, mens han viste, hvordan man skulle mestre sådan en harmonika. I starten af hendes skoletid begyndte Lene i kirkekoret, og senere kom hun med i Mellervangskolens kor. Og i aften, eller i dag, har hun fundet hele vejen her til Sandby Vangstrup Forsamlingshus, hvor vi skal høre nogle af hendes dejlige sange. Mine damer og herrer, tag godt imod Lene Holme. Så går turen en tur til Falster, hvor vi skal hilse på Niels Hartmann. Niels her underholder med sine egne sange, som er inspireret af livets personlige oplevelser som familie, natur
og hans livlige fantasi. Det er søde og underfundige humoristiske, det er svært at sige, tekster med glimt i øjet. Mine damer og herrer, skal vi ikke bare byde velkommen til Niels Hartmann. Tusind tak. På fjordens stille vand har jeg mit andet liv. Ved kysten er der kampesten og lysebrune siv. Muslinger på bunden som perlemor i hvidt. Vandmænd og hundestejler nydes også lidt. Stresser jeg bliver viftet bort af himlens flotte lys, af vandets blide klukke og solens varme kys. For denne tur på fjorden siger jeg mange tak. Solskin hele dag i min lille lokal. Sommerhuset spejler deres hyggebillede i det blanke vand og padlerytmen, som jeg godt kan lide. Mine tanker nynner helt den samme takt. Alle sanser skærpes, så biver er der vagt. Stresser jeg bliver viftet bort af himlens flotte lys, af vandets blide klud og solens varme kys. For denne tur på fjorden siger jeg mange tak. Solskin hele dagen i min lille blå kajak. Svanerne de samles i den lille vi. Der så jeg en ælling, da jeg gled tæt forbi. Var den mund lidt pjusket, var den mund lidt grå? Var det mund den lille grimme ælling, da jeg så? Stresser jeg bliver viftet bort af himlens flotte lys, af vandets blide klud og solens varme kys. For denne tur på fjorden siger jeg mange tak. Solen skin hele dag i min lille blå kajak. Skarven på en bundgangspæl får sig nok et hvil. Ruser fyldt med sølv og solens glitterspil. En skyde fra mit mål. Er du dansktopkunstner, har udgivet en CD, så skal du være hjertelig velkommen til at optræde på dansktopscenen. Send mail til tvsjælland@gmail.com eller sms 40 50 30 50. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig.